Jeg er Mikkel Skildal og er 42 år, og vi driver et landbrug her i Brastrup, nord for Horsens. Og vi er fire søskende, der driver det sammen, som vi har overtaget fra vores far, hvor vi er fjerde generation. Og vi driver 1000 hektar, 1000 køer, og hvor halvdelen det er grovfoder, hvor vi kører 50% majs og 50% græs. Og det græs, vi har, der kører vi 5 slæt løbende hen over året ved fjerde uge. Og så er det sidste slæt, det trækker vi lidt. Nu har jeg kørt med kuen i det test her, og der synes jeg, at den er rigtig god i enderne. Hvor den har ligesom sådan flyver, hvor den lander blødt og tager af jorden lige så roligt. Det tror jeg, det er en vigtig, så den ikke hamrer ned i jorden. Den her kuen, den er rigtig, rigtig god brugervenlighed på. Der er en go-knap og en end-knap, hvor du bare trykker på, så kører de op efter, hvordan du synes. Du selv indstiller rotoren med, hvornår de skal køre op og ned. Den er rigtig dejlig at køre med, synes jeg. Brugervenligheden på riven, den er rigtig god, hvor du kan følge med i skærmen med rivehøjde, og hvor du i kiler kører og skal løfte den ene rivearm eller den anden rivearm. Det er en rigtig god til. Vedligeholdelsesmæssigt er den meget lav, da der ikke er lige P2-aksler på. Den er fuld hydraulisk. Det gør jo, at man kan hurtigt komme ud i marken og ikke skal holde der og smøre. Med hensyn til kapaciteten, der er der stor kapacitet i den, og den river rigtig pæn og laver et fint skar til snitteren. Og det er også vigtigt, at snitteren ikke skal, at der kan komme noget kapacitet på snitteren. Min fornemmelse over kvaliteten af arbejdet, den laver, den er rigtig god. Vi har fået taget nogle foreløbige analyser af ensilagen, og det ser ud til, at der er et lavt askindhold. Her i Midtjylland, der er det meget kuperet. Der er det rigtig vigtigt, at den er rigtig god til at følge terrænet, fordi det, så den ikke kører i jorden der. Da jeg blev kontaktet af kuen, om jeg ville deltage i verdensrekorden, der var faktisk ikke rigtig nogen overvejelse på grund af, at vi har et skovlægger fra kuen her, og vi synes, det er et rigtig godt mærke. Så nu er dagen endelig kommet efter mange måneders forberedelse. Nu skal vi ud og rive nogle hektar.